2014 var udsigt til at være året, hvor tørresmarkedet vendte til det bedre. Sådan gik det ikke. I stedet gik tørresmarkedet fra slemt til værre, og det kunne selv ikke en god afslutning på året i tank ret op på. Resultatet for afskrivningen med videre, det vi kalder EBITDA, endte på minus 261 millioner dollar. Sådan et resultat er selvfølgelig ikke tilfredsstillende. Heller ikke selvom 230 af de mange millioner blev tilbageført de kommende år, da de stammer fra hensættelser på tabsgivende kontrakter, som vi primært indgik i årene 2006-2011. Hensættelsen betyder, at det underliggende driftsresultat endte på minus 31 millioner dollars. Nettoresultatet, der også indeholder afskrivninger og værdiregulering på sikringsinstrumenter, ender på minus 416 millioner dollars. På baggrund af årets resultat, der naturligvis ikke er tilfredsstillende, indstiller bestyrelsen, at Norden ikke udbetaler udbytte. Det er rent usagt elendige tørresmarked desværre fortsatte ind i 2015, og i februar slog Baltic Dry Index ny bundrekord, da der ramte indeks 509. Til sammenligning toppede indekset tilbage i 2008, da indekset lå over 11.000. Som følge heraf har Norden iværksat en række tiltag. Tørrestflåden blev reduceret med 21%. Afdækningen tørrest før for 2015 er blevet øget markant. Vi har standset investeringer i nye skibe, vi har solgt 5 skibe, vi har reorganiseret tørrestafdækningen, så vi udnytter vores position i markedet endnu bedre. Vi har fået nye kreditfaciliteter på plads, og vi har iværksat et spareprogram, der giver en årlig besparelse på over 20 millioner dollars inden for 3 år. Derudover har vi fokus på at bruge vores finansielle position til at opnå besparelser. For nylig indgik vi således en aftale med en række japanske redere, der spares for 10,5 millioner dollars på indbefragtning af 9 skibe. Det kan vi, fordi vi fortsat har en solid finansiel position. I årsskiftet rådede Norden over 238 millioner dollars i likvid og værdipapirer, og hertil kommer uudnyttede kreditfaciliteter på 418 millioner dollars. Jeg vil nu overlade ordet til Martin Badsted, der vil fortælle mere om året, der gik, og året, der kommer. Som Claus Nyborg nævnte, kom den voldsomme nedtur i tørlastmarkedet til at præge resultatet for 2014. Importen til Kina, der gennem mange år har været drivkraften i tørlastmarkedet, bremsede kraftigt op. Det gik blandt andet ud over kultransporten, som er en af Nordens primære lastetyper, og for første gang siden 1993 faldt den globale transport af kul. Det kom oven i et marked, der stadig var ramt af et indonesisk eksportforbud, og en sydamerikansk kornhøst, der ikke gav lige så meget efterspørgsel som ventet. Det var en giftig cocktail, især i kombination med et fortsat overudbud af skibe, og raterne faldt derfor kraftigt. Så selvom Norden fik en indsejling, der lå 2% over de etårige TC-rater og 35% over spotmarkedet, endte tørlastafdelingens EBITDA eksklusiv hensættelsen på minus 64 millioner dollars. Som året skred frem, og markederne blev stadig ringere, øgede tørlastafdelingen afdækningen for det kommende år. Især i 4. kvartal blev der taget afdækning for 2015, og det til rater, der ligger væsentligt over niveauet, der siden har kunne opnås. Ved årsskiftet var afdækningen for 2015 steget til 55%, og medio februar lå den på 64%. Vores tankafdeling sejler primært i spotmarkedet og har derfor markant lavere afdækning. Det kom også til gode i sidste kvartal af 2014, hvor tankmarkedet blev usædvanligt stærkt. Det var også tiltrængt oven på de foregående 3 kvartaler, hvor raterne havde været lavere end forventet. Det markante fald i olieprisen i løbet af andet halvår gav god aktivitet i markedet, og raterne fulgte med op. Derfor kom vores tankafdeling også pænt i mål for året med den bedste indtjening siden 2008. Indsejlingen lå 6% over de etårige TC-rater, og året endte med et EBITDA på 44 millioner dollars. De gode rater er fortsat ind i 2015, men med en vigende tendens, og vi forventer sammenlagt, at 2015 ender på nogenlunde samme niveau som 2014. Tanks afdækning var ved årets begyndelse 18%, og medio februar var den på 20%. Med den finansielle position Norden har, er vi fortsat en stærk og stabil aktør i markedet, og det kan der godt blive stigende efterspørgsel efter. For tørlastmarkedet er brutalt for tiden, og alle er omhyggelige med, hvem de indgår kontrakter med. Det gælder selvfølgelig også den anden vej, og vores kreditvurderingsafdeling har travlt i øjeblikket. Vi forventer, at 2015 bringer fortsat udfordrende markeder inden for tørlast, mens tank ventes at holde sig på niveau med 2014. Men takket være optimering af forretningen, forventer vi, at driftsresultatet bliver væsentligt bedre i år, end det var sidste år. Fremover guider vi på EBIT-niveau, det vil sige det primære driftsresultat efter afskrivninger. Det gør vi, fordi vi ejer stadig flere skibe,
og afskrivningen på disse udgør en stadig større post. Derfor synes vi også, det giver det bedste billede af selskabets resultater, hvis vi inddrager afskrivninger i vores forventninger. I alt forventer vi, at 2015 ender med et resultat af den primære drift, EBIT, på mellem minus 40 millioner dollars og plus 40 millioner dollars. Det er ikke prangende, men afspejler, at vi står i et historisk ringe tørlastmarked, der trækker tænder ud på alle medvirkende. Norden vil dog fortsat kunne bide fra sig og udnytte mulighederne i de hårdt pressede markeder. Tak fordi I lyttede med.